Jo. Så kan I alle 4 spille fodbold sammen. Ja. Det er helt fint, at de får også godt spille fodbold nu, så det kan være, at de kan spille fodbold. Og jeg bliver 4 og så spille. Hvad siger du? Ja, de bliver snart 4. Og så er jeg født. Ja, så er det 4 år siden, du er født. Så fik jeg i 4 år. Og du har fødselsdag i november, ja. Nå, så er det fødselsdag. Det er